Jeg vil sige, at jeg er meget glad for at have fået den her opgave. Det er som sagt ikke hver dag, man laver billeder i det format. Det er faktisk anden gang kun. Min anden gavl i hele mit liv. Den første gavl lavede på Amager. Hvad årstal er vi? Så er vi sgu 16. Ja, det er ja. Nej, det har de nok. Det har de jo nok ikke. Siden af maskinen. Vi er fløjet fra København i morges til Paris. Fra Paris til Lille. Og kørt nu her i morgen en halv time. Og for at starte produktionen af de nye kugler. Jeg har fået lov at trykke en knap der. Skal vi lige vente til kunst? Sagt hørt.